Skal vi lave perm? Nej. I'm going to grab you. Wow. Hvad siger du, Chrissy? I got an idea. Hvad har vi for det? Det er for en idé. Se. Hvad er det for en idé, du har? En våd idé. En fe. En våd idé. En våd idé. Hvad er det for en våd idé? Det ved jeg ikke. Jeg har glemt den. Nå. Er det sådan en idé, hvor man måske sådan falder i søvn? Nej. Er det sådan en idé, man ikke må? Nej. Nå. Sådan det, hvor man fester. Sådan en idé, hvor man fester. Okay. Er det sådan en idé, man sådan godt må? Ja. Er det sådan noget, der involverer fugle? Jo. Måske. Ja, ja. Og musik? Ja. Og sådan noget her? Mhm. Måske. Ja. Okay. Er det sådan noget, man sådan... Er sådan ligesom et udråbstegn? Nej. Nå. Det er sådan noget, hvor man bare tænker... BAM! Bam! Er det sådan noget? Mhm. Okay. Hvad med? Sådan, er det sådan en ting, hvor man bare tænker... Yes og yeah, og alle de der... Og Bam! wow og denne her også. og så... Vi skal lige prøve noget. Giv dig en overskæg. Okay, så lige stille. What have you done? What Skal jeg have lige you have sådan en done? ordentlig skovsnegle? Monobryn. Og mono. What have you done? What have you done to me? Du skal så stille din skov. Hvad synes du til mit nye krøllede hår, Chrisser? Hvad synes du om mit krøllehår? Jeg synes det er flot. Mm. Det er sådan noget, hvor jeg bare tænker, Wow. ja, også den. Wow. Pow. Du. I just can't get enough. Se, nu har jeg lige fingre. Skal jeg lige fisk. Pow. Pam! Ka-ching. Oh.